igen, YouTube. Hej YouTube! Ny episode. Hvad Vi er Nether, som I så i vores tidligere, og Vi skal finde et stronghold. Ja, det er vores mål. Vi finder et stronghold. Hold kæft, hvor mange grise. Hvad game mode er vi på? Eller Et. difficulty? Vi er easy. LOL! Nå, vi prøver den vej, for der gik vi ikke sidst. Nej, de steder vi ikke gik sidst, må den jo være. Pas på, græs! Au! Hvor er du? Hvordan fuck kom du derop? Hvor er du? Jeg faldt ned. Nå. Jeg rykker lige. Rykker. Jeg vil derop. Pas på. Jeg hører græs. Jeg er oppe. Ja, se, tin. Nether tin. Pas på! Au! Au! Kom nu! Skynd dig! Den er vej! Jeg løber bare efter dig. Du skal bare til, hvis vi skal løbe ind i væggen, ikke? Fordi at vi kan gemme os. Er det ikke noget med gas, cake, smad og netherrack? Det lyder dumt, det der løb ind i væggen. Er det ikke noget med gas, det ikke kan smadre netherrack? Det tror jeg godt, det kan. Jeg synes bare, jeg hørte et eller andet sted, at gas ikke kan smadre deres eget. Det kan de godt. Kommer du? Ja, jeg er i gang. Nå, det er netherbricks, de ikke kan smadre. Rigtigt. Hvor er du på vej hen? Ved jeg ikke. Prøver vi lige gå herop. Ups, jeg faldt ned. Ups. Jeg er på vej. Hvor er du henne? Jeg er gået op. Heroppe. Der. Sådan, jeg kan ikke finde dig. Kom nu. Jeg er så glad for cykel. Hop. Hvor fuck kom du derop? Sådan der. Det er mega svært at hoppe, når jeg lægger. Kør tæt på. Kommer du? Ej, der er sådan en pigman, den er spadet inden. Hvor er du hen? Fuck! Ja. Lige over for dig. Jamen, jeg graver altså lige over der. Okay. Hvad? Constable. Pas på! Hvad er det? Der er sat langt ned. Nå, hvor er du på vej hen? Nå, skal vi derover? Ja. Okay. Hvis vi kan. 2 sekunder. Jeg har energi. Jo, jeg er nede. Kom, skynd dig. Jeg er på vej. Her. Du har sat et point ved vores portal, ikke? Ja. Godt. Så vi bare skal finde tilbage. Den er lille. Lille. Kom du bare. Lille. Det er fordi det er også den farve portalen er. Se! Skynd dig! Hvorfor? Jeg har fundet stronghold. Har du? Fedt! Ja, kom se! Jeg kan ikke se det. Jeg har ikke ventet så langt endnu. Fedt! Vi skal bruge nogle af bricksene. Nether bricks. Jeg har ikke mere mad. Det er typisk. Men fuck, kommer vi derop? Jeg faldt ned. Vi drager os ned i stedet for. Fuck, jeg går hurtigt med at smadre dem. Okay, det der, den blind vej. Nej, det er lige fra Jonas. Hvad? Hvad er der skål hernede? Prøv at komme. Nå, der er mere derovre. Au, for helvede. For helvede. Jeg skal have noget. Ja, vi skal have nether bricks. Hvorfor smadrer de? Hvorfor smadrer? 2 sekunder, YouTube. Ja? Hvem fuck gjorde dig kreativ? Det gjorde jeg selv.
Jonas, vi optager. Jeg ved det godt. Helvede da. Så det er derfor, de gik så hurtigt med at smadre bricksene. Okay, vi skal i hvert fald have en masse af dem her. Vi skal bruge lige så meget af det her, som vi skal bruge soulsagen. Grunden til, at han var ikke kreativ, hvad var det, Jonas? Det var fordi, jeg skulle lige se noget. Men det var der ikke alligevel. Jeg ville have kigget efter mere glowstone. Okay, vi skal i hvert fald have nogle blaze. Gør du klar på blazekamp? Deroppe. Jeg har kun knive og helbarter. Hvorfor tog du ikke svær med ned? Tak, to blaze! Jeg brænder! En død! 2 tilbage. Jeg fik en blaze stav. Jeg fik også en blaze stav. Herind. Nej. Au. Jeg dør. Jeg er herinde. Jeg dør ikke. Du døde. Fuck, der er 2 blaze. Jeg har alle dine ting. Skynd dig herned. Jeg dør. Giv mig min ting. Jeg løber lige herind. Dej lige mig. Godt. Giv mig min ting. Hvor er du? Bag dig. Ja. Du siger til, hvis der kommer en... Du tager din egen. Au. Blaze. Vi løber ovenpå. Så det er op, den kommer fra. Bare bliv her. Giv mig lige alle mine ting. Ja. Du skal jo ikke kaste dem nedad. Det kan jeg jo. Jeg kan ikke kaste dem op af, vel? Ja, du kan. Nej. Okay, jeg stiller mig her. Du stiller dig ved foden af trappen. Ups, nu kommer jeg til at... Jeg finder det lige igen. Jeg kan sgu da ikke nu at stave til helbarter. Sådan der har skrevet i chat. Helbarter. Det er fordi det er engelsk. Det er meget sten, ikke? Sådan staves det på dansk. Nå, vent. Jeg skal lige have de røde svær. Jeg har 2 blaze stave. Kom. Jeg har en. Hvor er du? Her bag. Har du en blaze stave? Ja. Er der en, en blaze spawner heroppe? Nej. Men der er gas! Ups. Vi går ned til blaze spawneren. Hvor er den her? Nede under. Der var en blaze. Jeg døde. Jeg har dine ting. Godt. Jeg kommer tilbage. Nej, lad være. Jeg tager til dig. Hvorfor? Fordi nu har vi det ting, vi skal bruge. Vi skal jo bruge flere blaze stave. Vent, måske kan... Prøv lige at gå ind i sikkerhed og kigge i din inventory. Jeg er i sikkerhed. Så kig i din inventory. Hold hånden over blaze stave, og så kan se om de har EMC. Det har de. Har de? 1536. Okay, du kan jo bare... Jeg TP'er til dig. Ja. Så. Jeg Jeg får lige de ting. Tak. Og de 3 blaze. Hov, det er min. Ja. Hvor er det så? Giv mig lige mit liv. Ja, jeg lægger en del. Jeg ved ikke, hvorfor jeg lægger helt vildt lige nu. Okay, jeg finder lige ud af, hvordan man laver dem til hvordan man laver dem til støv. Ja. Okay, det var lidt. Nu har vi 6, og vi skal